Jeg kommer for at sige farvel selvfølgelig til vores prins Henrik. Han var gift med vores dronning i 50 år, ikke 5 år. Det betyder meget selvfølgelig. Og plus han er ikke som mig som indvandrer. Det betyder også faktisk, at han, selvom han født ikke i Danmark, men alligevel han blev en del af vores kongelige hus, eller kongelige familie. Så det betyder meget for mig. First of all, every time you saw him on the television, he was always a guy full of fun, and he had a lot of joy. So yeah, a joyful man, always smiling. Jeg synes faktisk, at jeg vil huske ham for det gode humør, han egentlig altid viste, og sådan gav kongehuset sådan et smil. Det er det, jeg vil huske ham for. Hans gravhunde.